Så er det den 1. januar. Det er jo interessant, som hele byen den virker både stille og død og så videre. Så er jeg på vej for at flyve med en drone for at lege lidt med den og øve lidt med den. Og så er der selvfølgelig rollespil. Af alle dage så vælger man søndag den 1. januar til at afholde rollespil i det område, hvor jeg havde planer om at flyve. Så er jeg nu med at finde på noget nyt. Nå, der er endelig med at gå en hel del timer inden jeg kunne komme afsted igen. Nu er jeg så til gengæld afsted mod en anden skov, hvor der forhåbentlig sikkert folk, der render rundt og spiller rollespil. Så er min tanke, at jeg vil flyve noget drone derude i stedet for at få øvet lidt. Så vi ses i den skov. Så er jeg lige landet, har ligget og kørt rundt for at finde den her parkeringsplads, jeg holder på nu. Det ender jeg med at bruge ret lang tid på faktisk, men nu vil jeg skynde mig at løbe ud, og så bare lige få flået en lille bitte smule drone, inden det bliver alt for mørkt, til man ikke kan se noget. Så fik jeg lavet en minimal smule flyvning. Det er gået hen og blevet ret mørkt lige nu. Kameraet her kører på ISO 12.000, derfor er jeg bare sådan så nærmest synlig. Men det var godt lige at få flået en drone den 1. januar 2017. Lige at være en lille bitte smule i luften og lige få lavet en lille bitte smule. Lidt af det kommer i. Helt sikkert også til at kunne se i den video her, da det egentlig bare var for at lege lidt, og der så bare en lille bitte smule billeder fra luften af. Det var meget mørkt, så jeg er faktisk spændt på at se, hvordan klippene de er blevet. Det her går helt sikkert hen og bliver en ret tam 1. januar 2017 vlog. Men den er der, og der er sket lidt. Dagen har jo bare stået på super chill og på ikke rigtig noget. Og så den her lille bitte smule droneflyvning, så det er egentlig bare det. I morgen der kommer det for alvor til at gå løs, fordi det er der, hvor vi for alvor starter op på video drone-ops tingen. Og vi har den første, har vi ikke søndag i dag? Og vi har søndag i dag, så i morgen der er der for alvor kick-ass på virksomheder, på opstarter, på at komme i gang og få taget hul på 2017, så det kan blive et fremragende og fantastisk år. Jeg vil hoppe ind i bilen, og så vil jeg køre hjem. Og så tror jeg sgu den vlog her, den er over.